Og nu ved jeg godt, jeg rager uklar med 80% af mændene herinde. Men voksne mænd, der spiller videospil. Fy for fucking pyffer, det stopper nu. Hvad fanden sker der? Voksne mænd, der sidder på tæppet foran fjernsynet. Hvor er din stolthed? Hvor er din værdighed? Med god grafik, ikke? Hvad fanden sker der? Det er jo ikke i orden, det der. Jamen... Og så vil jeg skide på folk, der siger, at man skal lege hele livet. Nej, børn skal lege. Børn må tage en pind fra jorden og sige bang, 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 bang. Hvis voksne mennesker gør det, så burer vi dem inde. Det er der en grund til. Børn må lege, fordi børn danner identitet ved at lege. Tag en pind, bang, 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 bang. Så finder man ud af, at man måske skal være legemorder, når man bliver voksen. Men voksne mennesker, de skal få sig et liv. Det nytter ikke noget, at voksne mennesker sidder derhjemme. Jeg leger, at jeg er biltyv i Grand Theft Auto. Så må du gå ud og stjæle en rigtig bil. Der er en bandekrig, du kan melde dig ind i. Der er alt mulig action. Der er ingen undskyldning for at have et kedeligt liv. Nu må du fandme give den gas. Det nytter jo ikke noget, det der. Ellers må vi finde nogle spil, der handler om det virkelige liv. Så må det være med håndværkerspillet i dør. Så, fuck, mester kommer, gem øllerne. Jamen fordi hvis vi ikke sætter foden ned nu, og nu taler jeg til kvinder, hvis vi ikke gør noget nu, I ved, hvordan det ender. I har alle sammen set billederne hjemme fra Sidney Lees lejlighed.